Hej og velkommen til denne første udgave af Google Godter. Jeg hedder Jonas Krat Frank, og jeg er mediegrafiker og webmarketing manager. Her på Google Godter vil jeg servere godbidder om Googles produkter på en enkel og let tilgængelig måde. Vi starter med en lille godbid om Google+. Når du bruger Google+ til at søge med, får du nemlig en hel masse muligheder, du ikke får, når du søger fra Googles egen side. Men lad os prøve at se på det. På Google+ har du også mulighed for at lave søgninger, præcis som på Googles egen website. Lad os prøve at lave en søgning efter YouTube. Du skriver din søgning ind i søgefeltet og trykker Enter. Her vises så alle resultater, hvor ordet YouTube indgår. Det er, hvad man kan kalde en personlig søgning, fordi hovedvægten er lagt på de personer, du har i dine cirkler og folk, der er på Google+. Nu begynder det så at blive en lille smule anderledes, end hvad man er vant til fra Googles website. Tryk på denne lille pil for at filtrere din søgning, og en helt ny verden åbner sig. Du kan nu vælge at filtrere dine søgeresultater efter flere forskellige kriterier. Lad os se på det filter, der hedder personer og sider. Det giver dig resultater af profiler eller Google+ sider, der hedder noget med YouTube. Vælger du Google+ indlæg, får du resultater, hvor ordet YouTube indgår i indlæg, der er skrevet på Google+. Gnister er søgeresultater fra nettet, som Google mener er mest relevant for dig. Altså meget lige de søgninger, man laver fra Googles website. Hvis du vælger Hangouts, får du vist en liste over Hangouts, der handler om YouTube, eller som afholdes af YouTubes Google+ profil. Under begivenheder vises invitationer til offentlige Hangouts, der handler om YouTube. Begivenheder vil jeg fortælle noget mere om i en anden episode af Google Godter. Når du vælger dine cirkler, så vises resultater fra de personer, som du har i dine cirkler. Fra dig, det er de indlæg, du så selv har skrevet om YouTube, eller hvor du har nævnt YouTube. En lidt spændende feature her er fra denne placering. Her ser man resultater fra folk, der har delt deres placering og skrevet om dit søgeord. Jeg har ikke kunne finde noget på bamser, men hvis vi for eksempel siger, at vi søger mad og vælger placering Aarhus, så får vi de resultater fra folk i Aarhus, der har skrevet om mad. Det er ikke helt så udbredt endnu, men det skal nok komme, når nu folk får øjnene op for det. Og det er rigtig smarte, måske nok det mest smarte ved det her med at søge i Google+, er, at du kan gemme dine søgninger. Når du har gemt din søgning, kan du altid finde tilbage til den ved at trykke på knappen Udforsk, og der får du så opdateret dine søgninger hele tiden. Altid de nyeste kommer på der. Jeg bruger det for eksempel selv i stedet for RSS-feeds. Det var så lige en hurtig gennemgang af søgninger i Google+. Jeg håber, du fik øjnene op for det her drøn-smarte værktøj. Jeg vender lige pludselig tilbage med nogle nye Google Godter. Tak fordi du så med.